De kan møde Tony Bennett unplugged om et øjeblik. Mere smag, mere duft, mere af Gevalias aroma end nogensinde. Sådan smager Gevalia, fordi den nye aromaristning bevarer hele bønnens aroma, så kaffesmagen bliver mere fyldig end nogensinde. Mærk det i duften og i smagen. Gevalia, mere aroma end nogensinde. Simply don't know how to quit. Kæmpe udsalg i Kvickly. Kun 99,5 for en af disse stærke nylonkufferter i Kvickly. Vi åbner naturens galleri her på TV2. Bent Jørgensen er vært, og med hjælp fra den nyeste computerteknik inviterer vi på rejse i en helt forunderlig verden. Det første program er om de kæmpemæssige dinosaurer. Og senere går vi tæt på de farverige fisk, kigger på de store kattedyr, elefanter og verdens andre dyr. Øjenvidne i naturens galleri, tirsdag kl. 20. Lidt om i morgenaften her på TV2. Sonja bor på Bornholm, hendes mand sidder fængslet i Texas, dømt til døden for mord og voldtægt. Hvordan det er, kan de se kl. 20 i Gift med en dødsdømt. Og så til Paris. Lotte for helvede! Lotte! Jakob, din idiot! Hvad laver du? Vi skal derovre! Jakob Haugaard indtager byernes by sammen med Lotte Heise. Pantra. Se, den er flot. Nej! Hvor meget koster den, siger Lotte? 850 frank. Du skal simpelthen passe på lommen, tyve. Der er så mange af dem. Det kan tage dine underbukser af, uden du opdater. Yes, light show! Se Paris med et par veloplagte danskere. Mandag 20.30. TV2 og SAS Jackpot præsenterer Jakob og Lotte i Storbyen. 21.05 skal vi møde John og Andy i New York Blues. 1 million gratis måltider uddeles hvert år af menigheden ved en metodistkirke i San Francisco. Hvordan kan de se 22.35 i tro, håb og gratis mad? Til slut skal vi følge Elliot Ness i hans kamp mod den organiserede kriminalitet. De uovervindelige 23.15. I mere end 40 år har han været fast placeret på amerikanske hitlister. Her er Tony Bennett, Unplugged.